Hej YouTube, i dag skal mig og Toby 6000 fortælle om, hvad man ikke skal gøre i en familie. Nogle ting er meget dumt. For eksempel, hvis du godt kan lide din familie, er det en dum idé at slå dem ihjel. Sådan et folkeråd, altså, hvis du godt kan lide dem. For eksempel, en måde man kan komme til at slå dem ihjel, det er, at hvis de sover, så det er en dårlig idé. Og for eksempel... Spænd et klaver over deres seng. Ja, skær der strub over. Det er nogle ting, man godt kan komme til at gøre, mens ens forældre sover. Hvis for eksempel du er sur, dine forældre, eller familie, så skal du stadig lade være med at slå dem ihjel. For hvis det er, hvem skulle køre dig rundt? Hvem skulle give dig gaver? Og hvem skulle give dig penge, når du ikke selv har nogen? Ja. Så det er en dum idé at slå sin familie ihjel. Der er også mange andre ting, der er dumme. Det er en dum idé at kalde sin familie skældsord, som for eksempel beep, eller beep beep beep, eller beep beep, eller beep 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 beep, eller beep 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 beep, eller beep beep, eller beep. Jeg tror, jeg har forstået det. Eller beep. Og en ting I hvert fald ikke skal gøre, det er at kalde dem beep. Især hvis det er en kvinde, så er det en dum idé. Det går an på kvinden, hvordan hun ser ud. En anden ting, som er dum at gøre, er, hvis man har en familie, f.eks. har en storesøster, er det en dum idé at kalde hende beep. Hvis man har en lille søster, er det en dum idé at tage hendes dukke og sætte den afsted med en nytårsraket. Eller det er også meget dumt at beepe hende. Og det vil også være klart. Man må faktisk ikke beepe mindreårige eller familie. Du kommer i fængsel, og du får ingen venner. Hentydet til den anden video. En anden måde, noget andet man ikke skal gøre mod sin familie, det er at binde fast juleaften, tage gaverne, løbe og råbe, vi ses igen, beep, beeper. En anden ting er, man ikke skal gøre, men ved sin det hankønnet familie, mens de sover, er at skære beeperen af dem, mens de sover. Så får ingen gode idéer at pille i operen. Ja. En masse andre ting, der er dumt at gøre i en familie, kunne vi sagtens fortælle jer om, og det har vi også tænkt jer. Det er en dum idé at være nærig, dum, ond og dum. Jeg troede, det var mod kæresten. Det tager vi senere. Når I er blevet lidt ældre. Nej. En anden ting, der er dumt at gøre i familien, er at lyve. Man skal kun lyve, hvis det er allerhøjst nødvendigt. Som hvis I vil have fri fra skole. Ja. Nu vil vi nævne nogle gode undskyldninger for at få fri fra skole. Vil du starte? Ja, det vil jeg godt. Mor, jeg har sådan en hovedpine. For fanden da. Og beep. Beep. For beep. Undskyld. Meget ondt af mig. Ja. En anden ting, der er rigtig god og godt at gøre, det er at sige, du har ondt, jeg har ondt i maven, og så begynde at flæbe lidt. Ja. Mødre elsker grædehistorier. For eksempel, du kan også gøre et par timer før du skal i seng, hvis du ved, at de har lektier for til morgen, skal lave en stil eller et andet, og det gider du bare ikke. Så et par timer efter du kommer hjem fra skole, kan du sige, mor, jeg har det ikke særlig godt. Spil på den, inden du skal i seng, men det er vigtigt, at du husker, hvad du har det ondt i. For eksempel, du kan sige, mor, jeg har ondt i maven, når du kommer hjem fra skole, arbejde, eller kone. Jeg har ondt i maven. Og så bliver ved med at spille på den hele dagen, indtil du skal i seng. Jeg har det stadigvæk ikke godt, men jeg tror godt, at jeg kan komme i skole i morgen. Så næste morgen står du lige op 5 minutter før hende, går ind på hendes værelse, medmindre du sover hos hende, og så er du også en taber, og siger, mor, jeg vil godt blive hjemme, for jeg har det stadigvæk ikke særlig godt. Og så giver hun dig selvfølgelig lov, medmindre hun er Hitlers kone. Ikke om sagde Hitler, det er... Nå. Vi vil jo heller ikke sidde og give jer for gode idéer, fordi hvis I ikke selv har nogen, så er I fandme også nogle tabere. Eller nej, så er I bip også nogle tabere. En dum idé er det at kalde sin familie for skældsord, har jeg sagt, men nu vil jeg også forklare hvorfor. Og så får jeg ikke nogen penge. Og en god ting er, at hvis jeres forældre er skilte, hvis du må ikke få noget, hvis der er noget, du ikke må få mor, går du hen til far. Hvis der er noget, du ikke må få far,
kommer han til den pædofile mand ude på gaden og siger, må jeg godt få nogle penge? Ja. Og hvis du vil have noget, så husk, spørg din far, hvis det omhandler mad, tv eller andre nødvendige ting. Nej, unødvendige ting. Nej, de er nødvendige. Ja. Men hvis du vil spørge din mor, så er det om unødvendige ting, som ja, skole og andre irriterende sager. Skolerelaterede sager. For eksempel, hvis nu du har brug for noget, som hedder en lektiebog, skal du ikke gå til din mor eller far. Du skal bare nej. En god idé er, hvis nu du spørger din far, må jeg godt få en ny computer? Han svarer, tror du, jeg er lavet af penge, dit fjols, eller dit bip? Og svarer nej. Så kan du gå hen til mor og sige, mor, far sagde, jeg godt må få en computer, men han har travlt i dag. Kan vi gå ud og købe den sammen? Så skal du så også sørge for, at dine forældre aldrig mere snakker sammen om det. Så kan der komme det kan du gøre ved at skære halsen over på den ene, tabe ved over dem, som vi sagde før. Det er måske lidt tegnefilmsagtigt, men det virker. Det virkede godt for mig. Ja, og nu skal jeg med igen. Så find noget på noget andet. Og det var en af de mange gode råd for hjælpeservicen. Vi vil selvfølgelig altid gerne hjælpe jer, hvis I har andre problemer, spørgsmål, eller bare ikke gider noget. Eller hvis I ikke ved, hvad I skal lave. Husk at skrive en lille kommentar om, hvad vi skal hjælpe jer med. Og for den sidste ting. Husk at søge på hjælpecentralen, hvordan man får en ven. Ja. Yeah. Og udbrede den til jeres venner, som hvis de kun har jer som venner. Eller udbrede den til dem, der ikke har nogen venner. Forresten, hvis I har set videoen, har I jo sikkert masser af venner. Så se. Hej hej. Tobi, din idiot.